Jeg har oplevet et par andre, som har været tilmeldt det her, og de er ufattelig skarpe på bæredygtighed. Og tænkte, det vil jeg også gerne være. Og så var det også for at få nogle ekstra kompetencer i at få bæredygtighed ind i ledelse og kunne gøre en positiv forskel for den virksomhed, jeg er ansat i. Og måske endda at komme ud og agere konsulent for andre. Det er super godt. Altså, jeg har virkelig fået fået nogle rigtig gode, jeg føler, jeg har fået en virkelig god viden. Jeg har fået et godt netværk i mennesker, der kommer fra nogle andre brancher, men kæmper med nogle af de samme problematikker. Men altså, så mange forskellige perspektiver, det har været virkelig godt. Det er klart anbefales. Min forhåbning er at faktisk kunne komme ud og hjælpe virksomheder med den her transformation eller videreudvikling af deres forretning. Min tænkning omkring det her har fået en anden struktur og nogle dybere analyser i det. Og så som sagt, jamen det her med et stærkt netværk og dele det her med, hvordan pokker gør man det her. Og så er det bare fantastisk.